Jeg er musiker. Jeg bor her, der er en, der har mange instrumenter, og nogle gange bliver jeg bare her timevis og leger med alle mulige forskellige. Okay. Så har jeg også en klaver. Okay. Kan du godt lide at lege? Ja, det kan jeg virkelig godt lide. Jeg kan godt lide at få tingene, at spille på tingene, som man ikke vil tænke. Aha, det skulle okay. Til musik, ja. Eller at få instrumenterne til at lyde lidt anderledes. Fedt. Ja, men jeg tror, at hvis man åbner ørerne, så kan man lytte til dem. Ja, du har faktisk nogle rigtig gode ører. Ja, det er jeg glad for. Det er derfor, du hedder lyd. Ja, jeg kan høre ret meget med de her ører her. Ja. Rigtig mange ting. Og så tænker jeg på, du er også du er i gang med at tage en uddannelse, har jeg hørt noget om. Jeg studerer og læser det med at spille til dans. Aha. Og spille med dans. Okay. Og så det er ikke nødvendigvis, at man danser kun til musik, eller man spiller til dans. Altså, der er altid en udveksling. Og så begge veje. Ja. Og så det er virkelig ubegrænset, det man kan gøre med bevægelse og lyd. Jeg tænkte på, om du var frisk på, at vi kunne lave noget med bevægelse og lyd. Ja. Faktisk. Ja, det ville være sjovt. Vi har lavet en lille video, fordi vi har interviewet en, der hedder Jeppe, ikke også? Ja. Og så har han har spillet noget musik. Ja. Og så har vi taget det musik, og så har vi hørt det, og danset til. Ja. Og det har vi lavet ud på et sted, der hedder Amager Fælled. Ja. Så tænker jeg på, kunne vi tage den video, og så ikke høre musikken, men spille noget til det på dit klaver. Ja, det kan vi. Kan det vi godt? Vi gøre. Ja. Fedt. Det er sjovt. Men skal klaveret så bare lyde som et klaver? Så det jeg tænker, der vi kan prøve at åbne klaver. Uh-huh. Og så lave en ny maskine, lydmaskine ud af det. Wow. Og det må vi godt. Ja, det synes det må vi, fordi er det okay? Skal vi gå ind og gøre det nu? Ja. Okay. Så gør vi det. Okay. Sejt. Wow, mand. Se det her. Så det er den her. Det er ligesom hos Jeppe. Ja. Nogle snore og nogle bjæller og nogle rasler, og så ser vi, hvad der sker. Fedt. Ja, hi-ha, hi-ha. Kan du sige sådan? Hi-ha, hi-ha. Hi-ha, we
Thank you.